Tina, du har haft et fantastisk stævne her til Blue Horse Dressur Festival. Du har opnået topplaceringer med stort set alle dine heste og har lige vundet den første afdeling af Bundgaard Big Cup. Kan du fortælle lidt om, hvordan det er gået? Jamen, de har jo bare været super fantastiske, alle mine heste. Jeg har haft den ene gode runde efter den anden. Vundet tre klasser nu, tror jeg, og en anden plads. Så jeg bliver bare hernede. Og hvad han for en ham, Denzel her, du har vundet Bundgaard Big på? Ja, Denzel er jo en, jeg rider på en dame, der hedder Tina. Og det er jo egentlig mest hende, der rider den, og så rider jeg den lidt en gang med træning, og så rider jeg på stævne på den. Så jo, det er gået over alt forventning. Super. Super dejligt. Held og lykke i finalen. Tak.